Så er vi tilbage til endnu et afsnit. Vi har erobret verdens top. Hvad jeg så skal bruge det til, det er ikke helt klart endnu, men det kommer nok på et eller andet tidspunkt. Vi skal finde på noget andet at lave, og der må altså, i første omgang så skal jeg jo ned herfra. Ikke? Det kan absolut blive en udfordring i sig selv. Så er der 117 meter hen til noget derovre. Det er jo ikke ret langt. Det kunne jeg jo sagtens godt lige nok godt lige tage. Det er 77 meter til et eller andet der. Men har jeg ikke allerede fikset det? Det har jeg nok ikke. Det kan godt være, det er det. Lad os se engang. Nu skal jeg ned først. Det er sådan nok helt svært, når det kommer stykket. Nu kan vi bare springe ned. Sådan. Ups. Ja, kom ned. Yes. Nej, nok ikke den vej. Vi tager lige under med her. Ja. Og hvis det er 170 meter den vej der, kan jeg vide, om jeg så kan komme den her vej rundt. Det kan jeg nok godt. Sådan. Ja. Så er det spørgsmål, om jeg kan få min kamel med her. Så jeg går nok lidt langt ned ud her, ikke? Wow. Så ikke ud til lige at være så nemt her. Kan vi klatre? Åh, der er et plateau herover også. Sådan. Der. Ja, han er ret god til det her. Det må jeg sige. Det må jeg give ham. Det er... Så vil jeg gerne... Kan vi komme ned her? Okay. Ouch. Nå. Jeg er ikke sikker på, at jeg har lyst til at gå hen til det der røde spyd lige nu. Lad os se, hvad den er. Det ser ud, som om det er inde bag ved en eller anden indhegning. Nå, lad os lige kalde på en ven. Den der, hvad er det? Skal vi tilbage igen? Det var for langt. Hvad er det? Det ved jeg ikke. Det må stå helt uvisse. Vi skal den vej. Det var noget med 100 meter over til et eller andet herovre. Home? Okay. Så har vi fundet ud af, at her er vi hjemme. Hvad skal vi så bruge det til? Det er et godt spørgsmål. Jeg er ikke helt sikker på. Home. Nå. Ja. Nå, har vi en kamel? Et eller andet sted? Nå, okay, der var det jo. Ja, okay. Super. Ja, okay. Undskyld, hvis jeg vækker jer fra jeres skønnesøvn. Det er jeg ikke med vilje. Lad os lige se, hvad vi kan finde på her. Hvad har vi her? 142 meter hen til den der. Det var nok den, jeg måske lige tænkte, jeg lige kunne fikse. Lad os se, om vi kan komme herover. Rundt. Den der. Lad os tage den. Ja. Lad os se, hvad det er. Spændende. Det må prøves. Den tager vi. Godt. Så vi skal simpelthen bare tilbage igen. Helst uden at... Wow. Stød ind i nogle soldater. Kan vi det? Kan vi måske godt. Home? Nå. Nå, det er så en location objektiv igen. Med home. Loot treasures. Det vil jeg da så lige gøre. Kan vide, om der er nogen fjender her? Altså på en eller anden måde skal jeg jo nok... Ja, det ved jeg ikke.
Se, det var her, ikke? Kan vide, om jeg kan. Det går ikke så godt. Kan jeg bruge det her til noget? Det kan jeg ikke. Nej, det kan jeg heller ikke. Jeg kan ikke komme ned her. Kan jeg komme ned her? Og det kunne jeg måske gøre. Ja, kom nu. Det er noget med at være en tøsdreng, ikke? Ah, det var ikke det, du skulle. Sådan. Og sådan. Tak. Super. Kan vi komme ind her? Det kunne vi så. Super. Åh oh ja, okay. Det ser ud som om det er... Ja, så tager vi lige alle familiemedlemmerne her. Det der må være nede under. Ach, det var også bare smadret den der, det er udefra jo, ikke? Nå, skidt med det. Okay, her. Mm-hmm. Den skal gøre så kostbar. Sådan. Interact. Okay. Okay, endnu et svær. Og en lille tingst. Ting i nord. Noget, der er pakket ind, måske. Pappa! You found it! Can I have it back? Jamen, så er home completed. Det var jo ikke særlig svært. Er der mere at komme efter det? Nok ikke. Så skal vi jo bare... Ja, ud til gemenen. Sådan. Ja. Camel, where are you? Der. Åh, oh, der er noget her. Der er noget her. Og der var noget der. Det var jo sådan set heldigt, at jeg lige kiggede der. Er der mere? Ikke sådan lige umiddelbart. Godt. Jamen, så kan vi tage stemningsbilledet her. Ej, hold nu op med at... Hvorfor skal den altid vende bagdelen til? Hvorfor må man ikke stå ved siden af den? Den er simpelthen... Det er en kat. Sådan. Lad os se en gang her. Home, sweet home. Godt. Det var en lille hurtig omgang. Ja, gå du bare. Hej, vi ses i næste omgang.